Jeg kører på, hvad? Jeg kører præcis ifølge loven. Jeg kører ikke over 50 km i timen. Vi har begge kunne se. Jeg forsøger at lave et overbanesving på krydsen, ikke? Og der kunne du ikke lige komme til. Ja, og så lader jeg være. Ja, jamen, det ser jeg også. Så tænker jeg, hvorfor er det, fordi vi ligger bagved, du vil svinge ind? Nej, det var det ikke. Det er, fordi jeg bor her, og det finder du så ud af jo. Men hvorfor skal hvorfor bliver du så ved med at opretholde mistankegrundlaget? Det er jo, fordi du ikke ønsker at deltage i testen. Ja, fordi jeg siger til dig, at jeg fortæller dig, at den muligvis, men stadig under bagatellgrænsen, ligesom sidst. Det kan jeg jo ikke. Nej, men det er jo derfor, jeg fortæller dig, at det skal jeg ikke bare lægge mig fladt ned for, når jeg lige er blevet frikendt igen på samme måde. Det er chikane, siger jeg til dig. Ja, ja, men hvis, hvis jeg har lagt den test, og I fastholder mig ind på stationen, så lover jeg dig for, så det er ulovligt, det I gør. Du filmer det hele. Du har tænkt dig at fastholde mig ind på stationen. Jeg skal bare lige vide, hvis jeg har lagt den testen, så har du tænkt dig at tage nogle betjente og fastholde mig, så du har mit blod. Så hører jeg lige en leder dig, hvordan vi gør det, ikke? Det er fint, så må I, men hvordan I gør det, så jeg skal ind og tortureres nu. Jeg har lige haft min datter 5 dage i træk. Nu bliver jeg fucking på min bogpæl igen. Det er for sygt. Hvad er det så, du gør? Det er fucking psykisk træt der. Jeg er så træt, jeg har lige haft min datter i 5 dage, og så ser jeg udsat for det her. Jeg skal ringe til min advokat. Et slagvåben. Hør I, hvad han siger? Hør I, hvad han siger? Det kan være et slagvåben. Jeg er familiefar. Jeg skal lægge telefonen. Det kan være et slagvåben. Jeg er familiefar. Et slagvåben. Jeg bliver fuldt rundt. Jeg bliver chikaneret 4 gange om dagen. Et slagvåben.